Ja, det giver ikke nogen mening at gøre det alene. Man skal have en partner. Ja, okay. Hey da, hvad så? Lækker handsker. Ej, læg en masse. De er lidt brugte, ilde, lukte. Ej, min mor, hun glemte at vaske. Vi skal ud og træne som gang, gang, baller. Vi går med de bum, bum, stærke fyre. Jeg ved i din hånd, de bum, bum, pummer. Siger Sædfart, du er talbot. Dø! For hvis du er med, går vi ned i knæ. Ej, jeg kan tage lige en forfra her. Okay, okay, okay. Åh, hvad så? Kender I det der? Hvad? Når man skal ned og træne? Ja. Giver ikke nogen mening, gør det alene. Jeg skal have en partner. Ja, okay. Hey man, hvad så? Lækre handsker. Ej, fede mande gymnasie. De er lidt brugte, ilde, lugte. Hey, min mor, hun glemte at vaske. Vi skal ind og træne, gang, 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 baller. Begge med de bum, bum, stærke fyre. Med en hånd, de bum, bum, bumper. Mamma med god mælk i syre. Giv mig en smalbot, titan.